Hej så sammen, det er Hamun her, og i dag så vil jeg gerne lige beklage, at jeg ikke har lavet nogle videoer her på det seneste. Og min grund til det er, at jeg ikke har haft noget internet til at kunne uploade de her videoer. Og jeg har ikke haft så meget tid til at organisere det hele. Så jeg var lige nødt til at sætte videobloggene til side, så vil jeg gerne fortælle omkring de ting, jeg har. Altså som I kan se, så har jeg en sovesofa her, som jeg sagtens skal sove i. Og så har jeg et køkken herovre. Sådan, nu kan man se, jeg har en brødrest og en elkande og nogle forskellige ting. Jeg har lige lavet mad, og så er der også en køleskab og skraldespand og kogeplade. Men udover det, så har jeg også købt ind til de forskellige ting. For eksempel cornflakes og mad til næste dag og så videre. Jeg kan se, at jeg lige har lavet mad der. Og så kan man også se, at jeg har et bord. Den fandt jeg i Lille, hvad det der var. Jeg ville huske, hvor meget det kostede, men det var rimelig billigt. Og man skulle selv samle det sammen. Undskyld. Og ja, her kan man så se, at jeg har fået et bord af en af mine venner. Sådan en computerbord, som jeg sætter alle mine ting i. Og så kan man se, at jeg har en, hvad hedder, en hylde. Den havde jeg allerede i forvejen, så den tog jeg bare med. Og så kan man se, at jeg har et kuffert eller sådan noget her. Og ja, det er sådan set det faktisk. Og så er der også en hem, tror jeg det hed, herovre, hvor man kunne gå derop, men det gør jeg ikke. Men som vi kan se, så er det meget enkelt det her. Meget enkelt opbygning, og det er ikke sådan noget, det er pænt, men i det mindste kan jeg i hvert fald nå derovre hurtigere, end jeg kunne før. Så i hvert fald, det var en rundvisning i min lejlighed, og jeg skal nok komme tilbage til omkring den første dag i studenterlivet og sådan noget der. Det skal jeg nok komme tilbage i en anden video. Men lige nu så har I den her video, som I kan se på i hvert fald indtil videre, indtil jeg får et internet på et tidspunkt. Men udover det, så vil jeg gerne bare sige, vi ses, og jeg håber, I kunne bruge den her video til noget. Og lige en sidste gang, så kommer der en beskrivelse, så kommer der en liste nede i bunden, som I kan måske se, hvad jeg har købt, og hvad for nogle ting, hvad for nogle ting, man skal have for at kunne leve herop. Men det er ikke en krav, men det er bare sådan nogle ting, man kunne have i hvert fald. Ses. Jeg kom i tanke om, at jeg også skulle fortælle omkring den her sted. Toiletter. Jeg kan se, at jeg har nogle rengøringsting her, og så har jeg vasket sådan noget. Og så bader det her. Og så er der vinylgulv, hvilket ikke er særlig godt, fordi der kommer alt for meget støv hele tiden. Det ville være bedre, hvis der var fliser i stedet for. Men igen, jeg flytter jo snart, så det gør ikke særlig meget. Og så kommer der også, og så skal jeg også gøre rent her, fordi at der kommer støv igen på grund af din vinylgulv. Det behøver man ikke gøre så meget, når man det er en, hvad hedder, flisegulv. Men bare så I ved det.